Så er H.C. Andersen Festivals 2017 skudt i gang. Omkring 100 børn og unge og stompgruppen Heartbeat trummede sig igennem Odense Centrum søndag eftermiddag for at sige velkommen til en uge med en mangfoldighed af kunst og kultur i alle genrer. Når man er noget, så bliver man til noget. Håndklædet i ringen, jeg kaster mig ud, det er noget nyt, jeg kaster op. Som en sang fra Paul McCartney er synlig, i perfekt harmoni, uden pørterapi. Vi har et utroligt spændende program til H.C. Andersen Festivals 2017, og vi blev igen i år bedt om at levere et program med omkring 500 kulturbegivenheder, og vi er faktisk oppe på ca. 727, hvis vi tager skoleprogrammet med. Og det gør, at vi kan fylde en hel uge i rigtig mange målgrupper, og det er vi rigtig stolte over, at det kan lade sig gøre igen for femte gang. En af de større events ved årets festival er et magisk mix af teater, dans, 3D-animationer og musik i showet Life is a Fairy Tale i byens nye musikhus Odeon. Who's gonna lead you through tomorrow? You can do it, son. Et show, der som de fleste andre arrangementer, tager udgangspunkt i H.C. Andersens værker. Altså, vi har jo sat to kulturaktiviteter på landkortet i år med Sten Kørners Life is a Fairy Tale i Odeon, og med vores show på Flakhaven, der har vi jo slået to søm i, som i den grad er store kulturbegivenheder. Og så er Life is a Fairy Tale ikke den eneste nyskabelse ved årets H.C. Andersen Festivals. De tidligere års publikummagnet 3D-lysshowet på Flakhaven er stadig i år af et projekt, hvor en tysk performancegruppe samarbejder med byens kongelige balletskole og det lokale musikkonservatorie. Noget vi ikke har nogen levende billeder af endnu. Det lysshow, vi nu har haft her på Flakhaven 5 år i træk op på Rådhuset, der i år skiftede ud med Phase 7, en performancegruppe fra Berlin, som har lavet meget store bybegivenheder der i Berlin, blandt andet Berlinmurens fejring af 25-årsjubilæet for Berlinmurens fald. De har lavet store fejringer i Bahrain og i Sydney og andre steder. Dem har vi i år givet opgaven om at lave et stort gratis performance show på Flakhaven, som kører fra torsdag og hele ugen. I takt lige med, at man har set lysshow, men det er et helt andet show, man kommer til at skal se. Og det er vi meget spændt på. Det er jo også sådan lidt med bæveren i stemmen, kan man sige, at en af de helt store publikumsmagneter, der har været, bliver skiftet ud. Men det har også været lidt det mod, der skulle til, tror vi, i bestyrelsen og i ledelsen på at sige, at vi skal ikke risikere at blive gidsler i vores egen succes med et eller andet, fordi så kunne vi havne i om 10 eller 15 eller 20 år, at når vi gør, som vi plejer, og det må aldrig ske. Ingen af kejserens klæder havde gjort sådan lykke. Sig det så, Karin. Sikke en smuk tissemand. Se, tror du kan lære at lægge sådan et æg her? Nej! Det skal du sgu, ellers kan du ikke blive boende her i Hønsegården. Årets festival byder selvfølgelig også på en lang række lokale H.C. Andersen-fortolkninger. Danse, danse, dukke min, gør de rette dansetrin. Blandt andet Teater Gyda, der inviterer til fyraftensteater i Hønsehuset i Kongensgade. Det er en kavalkade af tekster og rim og vers og sange, som vi har kædet sammen i sådan en kaleidoskop. Og der er en del, tror jeg, tekster, som publikum vil sige, hov, har han også skrevet det? Og kan han også det? Han er en meget alsidig herre, herr Andersen. Det er nummer 27. Ja, det var så også udmønnet.
Det var fint. Og så er det ikke alt sammen H.C. Andersen. Der er også en masse koncerter. Blandt andet en række kendte popnavne i Kongens Have. Og knap så kendte lokale Ras Bolding, der har sammensat en koncert specielt til årets festival. Jeg glemmer aldrig disse to sovende, der så lige ind i mig. Og alle fulde lige blot af kys og knus og kukker. Trække vejret her i de mørke gange. Det bliver 30 minutters musik, hvor der bliver rap, der bliver sang, der bliver fællessang, kor, der kommer et kæmpe kor. Så det bliver en musikalsk oplevelse, hvor vi både skal lade os føre med af ordene og musikken, og det her, at der er mange, der synger med. Og så vil vi jo rigtig gerne have, at folk også, altså publikum, også er med til at synge. Bettina Følleslev er involveret i en koncert, der kredser omkring eventyret Tomme Lise, der er sat op specielt til H.C. Andersen Festivals. Altså jeg håber, de har den der, altså den der oplevelse af, at det her det var noget, altså en wow-oplevelse. Hun kan ikke trække vejret her. Svalesang bliver afviklet i Farvergården ved Kulturmaskinen torsdag og fredag. Efter den her battle kommer til at tude mere end forsangeren for Nickelback. Se dig selv, sikkert skvat. En indbakke på mobilen er langsomt ryddes ud som nye kærester. Bettina Følleslev er også involveret i Spoken Word Festivalen, der igen i år er en del af den store festival. For det nye, det er paleo og stenalderkost. Men det er allerede forældet, slet ikke et must. Men når man har 10 tommelfinger, man kan trille, kilder man sig aldrig, når man sidder still. Spoken Word Festivalen præsenterer blandt andet Per Vers. Du ved, bla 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 bla, man. Jeg vil hellere være lige med, end at sidde og være så forbindeligt som, som en anden. Og Lone Hørslev. Nu er det hjemme. Og så kan man møde den lokale historiefortæller Jens Peter Madsen flere steder. Blandt andet i Salon City her i Hans Tavsensgade. Man har jo alle dage fortalt historier i frisørsalonerne. Det gjorde man i min barndom ude i Åle, hvor at vi samledes hos frisør Sørensen. Og der kunne man jo ikke bestille tid, så der satte man sig på bænken og ventede til det blev ens tur. Og så blev der fortalt og snakket, og alt, hvad der var værd at vide der på egnen, det blev fortalt hos frisør Sørensen. Og sådan forestiller vi os, at det til alle tider har været sådan nogle steder. Det er mere end svært at rumme H.C. Andersen Festivals i en enkelt tv-reportage. Så vi slutter i udkanten af centrum, hvor Ny Vestergade igen forvandler sig til Kunstgaden. Hvor der udover en masse billedkunst også vil være daglige output fra den fynske opera og gadeteater fra Teater Momentum. Der er aktiviteter og begivenheder overalt i byen. For store og små, for familier, for modne mennesker, lige meget hvad med. Så vil man kunne finde teater og man performances og alverdens ting, fortællinger, papirklip, hvad som helst. Så der er over 700 kulturbegivenheder at tage hul på, så det er egentlig kun et spørgsmål om at gå ind på appen og sammensætte sit eget program, og så komme ind og nyde det.
fordi 90% er gratis, så det er i hvert fald ikke fordi, at man ikke man behøver penge på, at få at nyde det.